Mit navn er Lasse, og jeg er 26 år og født og opvokset i Sydhavnen. Og så er jeg indehaver af den café, der hedder Wolfie, som ligger på Mozarts Plads. Og det fede ved Mozarts Plads, det er, at man har ligesom indkapsler ånden i Sydhavnen rigtig fint. Jeg elsker Sydhavnen først og fremmest, fordi jeg er født og opvokset herude. Men jeg synes, at Sydhavnen har noget helt specielt at byde på. Mit yndlingssted, Tippen, også kendt som Sydhavnstippen, der er masser af vildt, og der er får hele året, så man kan gå ud og klappe og sige hej til. Derudover så har du et par sejlklubber. Det er ligesom at træde ind i en tidslomme, hvor man føler sig tilbage til fortiden med masser af kærlighed og respekt og lokale traditioner.